Hej, jeg hedder Nana, og det er mig, som er kvinden bag ved alt det, du ser herinde på hjemmesiden. Måske så kender du allerede mine symønstre, og måske også mit ansigt, fordi det sådan set er mig, der er model på de fleste af mine symønstre. Mit allernyeste tiltag er Academy. Og Academy er en ny online undervisningsportal. Jeg har længe drømt om at kunne formidle og undervise lidt bredere, end jeg gør i dag på mine workshops, og sygkurser. Og det kan jeg forhåbentlig nu på Academy. Jeg har lavet det allerførste kursus, som hedder Grundlæggende Tilretning i Kjole. Og det kan du se meget mere om, hvis du klikker oppe på linket, hvor der står Academy. Academy vil blive udviklet over de næste måneder med mange flere kurser og nogle medlemssider. Igen, det er også noget, du kan se, hvis du går ind på Academy-siden. Tak fordi du gad at lytte til mig. Jeg håber, du får en fantastisk dag. Og så håber jeg, at du vil lade dig inspirere og lære af min hjemmeside og min undervisningsmål.